Du skal ikke sige, at det ikke passer. Vi har den alle sammen. Vi har alle sammen en lille drøm nede i maven om at eje vores helt egen falafelbæks eller shawarma house eller noget af den stil, ikke også? Er det ikke rigtigt? Er det ikke rigtigt? Kunne det ikke være fedt bare at komme bag disken og sige, det er mit det hele, og så bare lige lave den egen shawarma. Du sparer 20 kroner lige der, 35 kroner, hvis du kommer lidt uden for byen, ikke også? Men inden vi går i gang med dagens video, skal vi sige velkommen til en gudfan på dagen, nemlig Sig, som har valgt at blive gudfan på den sidste livestream. Sig, det skal du bare vide, det sætter jeg kæmpe pris, og alle jer, I hop lige ind og tjek hans video ud. Han har lavet en video sammen med mig på et tidspunkt. Hop lige ind og tjek den ud. S-I-I-G. There we go. Og Sig Sebastian K. Ikke også? Jeg vil bare sige 0 gange hvor jeg døde. Ikke også? 0 gange hvor jeg døde. Husk du kan også blive dagens kommentar. Hvis du smider en kommentar på dagens video samme dag som den kommer ud, så kan det blive dig der kommer op. Men nu til hvad? Vi skal til Falafel House Video Game. Velkommen til Nørrebro. Et mega for shawarma bar. De fleste valgfarter til Nørrebro udelukkende for at spise shawarma. Og det her jeg bor, umiddelbart vil jeg sige, at jeg har ret fedt stof i forhold til, at jeg ikke har nogen shawarma bar endnu. Det tæppe der er håndbroderet af min bedstemor. Det tog en 80 år. Hun nåede lige at blive færdig, inden hun tog hjem igen. Hun boede af 80 år. Er det ikke fedt? Wow. Alle de mennesker, som tydeligvis shopper det samme sted, venter kun på én ting. At jeg åbner min shawarma bæks. Hvad er det for noget tøj, du har på? Er det Village People, det her? Hvorfor er de også ens klædt? Goddammit. Okay, en ting, I skal vide om Nørrebro, er, at det er et sted, hvor man skal huske at lukke døren. Det er helt sikkert. Og låse den. Okay, så vi skal finde vores shawarma bæks. Min shawarma bæks, tror jeg. Der er ikke så meget andet. Der er en cute customizer shop. De skal nok selv bestemme, mand. Hvem lavede den lyd? Var det dig? Hvad sker der for den lyd? Vil du ude, eller... Du må vente. Nu må jeg vente, til jeg er færdig. En meters afstand. Corona-retning. Hvad skal vi så gøre her? Hvad? Skal du have en falafel om 30 sekunder? Put a gas bottle in the fryer. Turn on fryer. Der er bare sit det. Du. Hæng lige på, mand. Nej. Take the falafel mix. Add to fryer. Hvor er fryeren henne? Customers are leaving your shop. Angry. They've been waiting for a long time. Jeg har ikke åbent endnu. Slap af. Hader ham der. Okay. Jeg har slet ikke sat min fryer endnu, så vi skal først sætte den her et eller andet mærkeligt sted. Hvad nu? Jeg har... Skidt dyt så meget, jeg er lige ved at finde ud af noget, mand. Jep, rolig nu. Hvad så? Skal jeg refill? Jeg er ligeglad. Gå væk. Gå væk. Jeg skal ikke have noget. Ja, goddag. Hvad skulle det være? Shawarma? Okay. Okay. Du skal også have shawarma. Det stikker helt af nu. Kan vi ikke bare lukke den her biks, altså? Du skal stoppe med at trykke på den der ding-knap hele tiden. Okay, nu ved jeg. Så er der gas i. Så er der gas i. Hvad skal vi så nu? E-grab, F-take. Hvad er forskellen? Goddammit. Okay, så hvis jeg siger take, så får jeg falafelkugler. There we go. Turn on. Yes, sirs. Så bliver der lavet shawarma. Puh, det stinker den. Sikke en os. Hvad mere? Vi skal da bruge mere end falafelkugler. Jeg skal da også bruge noget brød, mand. Skal jeg ikke? Vi har 30 sekunder tilbage. Rolig. Der er falafler på vej. Der er falafler på vej. You need a higher reputation to use the phone and computer. Okay, så jeg kan ikke bruge min egen computer, fordi de ikke kan finde ud af, fordi de ikke kan lide mig, eller? Okay, islamarbejder. Der kommer shawarma, når jeg siger, der kommer shawarma, ikke også? Jeg ved godt, teknisk set, så er det falafel, og det er ikke det samme, men... Hvem har en falafelbæks i dag? Man har en shawarma-bæks. Har man ikke? Goddammit. Der er salat der. F, take, eat, release, cut. At vegetable box. What? Hvad er en vegetable box? Gå du væk? Okay, falafel. Vi har falafler. E-grab. Falafler. Hvad nu? Hvad nu? Skal jeg bruge sådan en der? Okay, vi går lige hen over for tyrene. Det er nok fint nok. Take. Var noget? Hvad så det? Kan vi... Vi har betjent vores første kunde. Ja, der kan godt se. Der... Ja, hvad skal du have? Falafel? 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 Det er fint. Nej. Der. Okay, falafler er muligvis op på kulde nu. Confirm, velbekomme. Her er der et bjerg af falafler. Det er det eneste, de får. Okay, sikke svineri. Sikke svineri. De har ikke engang spist halvdelen af de falafler, de har fået. Og de har deres egen drikkemand. Så skal du se, hvor hurtigt det er gået. Falafler, værsgo. Var der nogen, der sagde falafler? Værsgo. Confirm. Falafels, there we go. Velkommen. Clean this stuff. Hvad skal jeg gøre den her? Her. Værsgo, det er en gave. Kan du lide min gave? Jeg ved ikke, hvem der har smidt affald der. Det er ikke mig. Det er helt sikkert.
Du får den sidste falafel, vi har. Værsgo. Very nice. Working table? Godt tid på, at skulle bruge sådan en her, ikke også? Slap af! Der står den super godt. Hvad skulle det være? Falafel? Haha. Åh, det skal vi først lave. Han har gjort det. Vi har allerede brugt halvdelen af gassen! Wow! There we go. Så er der falafler ad libitum. Var der mere? Var der mere? Jeg tror ikke, der var. Very nice. Pengene vælger den på kontoen. Man skal alligevel servere ret mange falafler, før ens reputation bliver høj nok, til man kan få lov til at bruge telefonen. Hvorfor ser du så aggressiv ud? Du kan da ikke stå sådan den her. Det ser ubehageligt ud her at spise en. Tag en falafel, og så slapper du lige af 2 sekunder, mand. Skraldbilen kommer. Værsgo. Der er også nogen, der har tabt noget herover. Er det end of day måske? Værsgo. Giv den gas. Jeg har ikke mere. Vi kan da også få gang i fjernsynet, mand. Sådan. Alles yndlingsfilm kører nu på repeat. Det der, det gør og gokke. Det bliver de glad for. Thank god. Hvordan åbner den? Sådan der. Sådan der. Okay, kan jeg lukke bæksen nu, eller klokken er ligesom 11? Det var fedt at komme hjem også. Jeg har en kone og børn. Nå, det har jeg ikke. Men det kunne være fedt at komme hjem, ikke også? Okay, det her må være det sidste. Så det, vi lukker der. Så er der også falafler til i morgen. Kan vi lukke bare her? Thank god. Se, nu har vi problemet, ikke også? Vi går hjem alene. Midt om natten på Nørrebro. Det her, det er ikke godt. Og jeg kan ikke engang huske, hvor vi bor henne. Vi tager den her. Der må være lys på, ikke også? Der tog jeg fejl. Der er ikke rigtig lys på, vil jeg sige. Det her virker lidt farligt. Er det her? Vi har fundet. Oh, thank god. Vi er hjemme. Oh, en lang dag med falafelsal er slut. Og fjernsynet kører hele tiden. Det kan vi ikke slukke. Det er fint nok. Det er tid til at få os vores søvn. Goddammit, hvad sker der der, mand? Skulle til at sige, ny dag grøer. Er der ikke nogen paraply med? Vi har gang i en kamin. Hjemme i lejligheden har han bare tændt et bål. Det virker farligt, også fordi jeg kan ikke slukke det, og vi er nødt til at gå herfra nu. Det her er tegn på, at man skal købe en bil, det vil bare sige. Eller en paraply. Måske noget regntøj. I ain't do nothing, man. Okay, den er en lille smule forhekset, den der. Nu kører den sin vej. Ja, så er der det, ikke også? Psst, psst. Har du stof? Er det her? Det ligner lidt stjålne møbler, ikke også? Han har nogle døre stående. Han har lidt stof. Jeg tror, det her det er stjålne møbler, vil jeg bare sige. Vi skal bruge nogle flere customers table. 150! Jamen, den første challenge er, at jeg skal have 15. Jeg har ikke engang råd til én. Nu skal jeg bare ikke have noget. Klokken er 7 om morgenen. Tid til at åbne falafelbæksen! Folk går fuldstændig amok, hvis ikke de får falafler klokken 7 om morgenen. Tid til endnu en dag i falafelbæksen. Jeg ved stadigvæk, hvad jeg skal med den der. Okay, der er stadig falafler fra i går. Det er fint. Det er vildt så mange penge, man skal have, og så meget respekt, man skal have, før man kan få lov til at bruge telefonen i det her spil. De skal også have hummus! Rolig nu. Okay, det hele ryger. Vi har hummus et eller andet sted. Hummus her. Værsgo! Confirmed! Hummus og falafler, nu sker der noget! Okay, vi har 10% gas tilbage. Jeg mener 9% gas tilbage. Det er lige underkanten. Det er lige underkanten, jeg ved ikke helt, hvad vi skal gøre. Okay, ham der ligner en, der har tænkt sig at røve min falafelbar. Øjeblik. Okay, det gjorde han. Jeg troede, han var maskeret. Det var han ikke. Og det er også okay at være maskeret, ikke også? Fordi der er corona. Han er bare betænksom. Hvor kom I fra? Jeg er lige kommet ind den vej. Goddammit. Det kan være, at gasbilen ikke kommer, fordi den her holder i vejen. Så nu kører vi lige på plads. Very nice. Der bor den. Ah. Sådan. Confirm, man. Okay. Gasbilen! Ja, slap af! Slap af! Jeg skal have mere gas. Hvis ikke vi får mere gas, ikke også, så går det helt galt. Vi skal have refill den her, tak. Yes! Falafler. Very nice. Hummus. I skal ikke tage røgen herover. Nej, jeg er bare ved at brænde en høne af levende eller et eller andet, fordi det stikker der helt af. Okay, jeg ser mit snit. Vi har godt nok falafler i frityren lige nu. De kommer ved at komme op og slås i det. Jeg ser mit snit til lynhurtigt lige ned og løbe ned og køre et bord mere. Det er det, vi har brug for. Vi har brug for et bord mere, ikke også? Fordi så eskalerer det. Får vi et bord mere, så begynder vi at lave penge. Seriøs penge. Bye. Sådan der. Okay, vi er nu lidt tør for hummus. Ja, så vi er ikke ved at hummus nu. Vi har lavet flere falafler nu. Jamen, det er jo bare skønt. De skal have falafler og hummus. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det har vi ikke. I kan få den her. Værsgo. Så er der serveret. Velbekomme. Ja, det er rester. Der er noget hummus i dernede, hvis I leder længe nok. Prøv det helt rigtige tidspunkt at udvide bæksen på lige nu. There we go. Hvordan? Så kan man lave udendørsservering? Ikke nogen udendørsservering. Det havde også været meget cool. Okay, så vi er her lige nu.
Der ligger noget, der hedder Williams Shop hernede. Jeg ved ikke, om det er der, vi kører mest flalafler og sådan noget. Skal vi prøve at løbe den ned? For jeg tror bare, vi skal den modsatte vej. Altså, vi tager den her. Vi tager den her, mand. Det giver mere god idé. Ah, thank God. Så vi kan købe falafler og sådan noget her. Okay, okay. Fint. Fint, fint, fint. Vi kan få falafler. $100! Vi har 72. Så nu, lige nu kan vi ikke tjene nogen penge. Vi har... Pay the... Oh God. Vi har ikke nogen penge nu. Og vi har ikke... Vi kan ikke tjene nogen penge, fordi vi alle vil have hummus og falafler. Men det her har vi ikke. Vi har heller ikke noget elektricitet. Okay, ved du, hvis vi kører noget hummus, så kan vi. Hvis hummus ikke koster 100, så kan vi godt. Hummus koster 25. Perfect, man. Perfect. Og med den her, så kører vi. Så kører vi. Vi har en mission nu, ikke også? Der er kommet tilbage og begynder at tjene nogle penge, så vi kan betale elektricitetsregningen, inden falaflerne bliver kolde. Hvis vi gør det, så kan vi ikke lave flere, så er det slut. Rolig nu. Jeg har hummus her. Alle sammen slap af. Der er hummus her. Okay, lad os lige se. Hvem skal have? De skal bare have en falafel, dem derovre. Okay, dem tager vi. Vi kan ikke nå den der. Det er lidt meget. Okay, I sidder herovre. Det er fint. Det er fint. Confirm. Sådan. Så er der lidt penge på kontoen. Og I skal have hummus og falafel. Nå, I fik den der før. Var det ikke fint nok, eller? Værsgo. Nyd det i mørket. Very nice. Så lige nu har vi et problem, ikke også? Fordi vi skal betale elektricitetsregningen. Og vi skal tjene penge nok til at købe flere falafler. Jeg ved ikke. Kan vi tænde den her? Jeg er lidt i tvivl om, den rent faktisk stadig virker. Måske. Vi kan godt prøve. Men først, så er vi nødt til at tjene 100, og jeg ved ikke, om vi har nok penge til det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Vi har 75 nu, og vi har én falafel tilbage. Det er et problem. Vi har et problem, dudes. Håber, I nyder den. Det er den sidste nogensinde. Muligvis nogensinde, for vi har... Vi skal have en falafel. Jeg har hummus. Jeg har salat. Jeg har sodavand. Please sig, vil jeg have noget andet. Jeg har ikke flere falafler. Spis salaten. I bliver glade for det. Der er både tomater, som er hakket ud sådan Pizza House style, hvor jeg vil gerne have tomat på en pizza. Ja, så deler vi bare i to. Værsgo. Så er der tomat på din pizza. Det er som at få tomat på din pizza. Og så er der chili og peber. I spiste nu bare. Okay, så det er hæver tomaten. Når man hæver penge på Nørrebro, ikke? Så skal man lige... Okay, det er finere. De der handsker ligner et våbenlovsovertrædelse. Hvad sker der? Er vi ved at komme op og slås i træ? Der er ikke nogen, der har sagt noget. Okay, han gav op. Han gav op. Eller også henter sine venner nu. Nu kommer der flere her. Det her der går ned nu. Det her der går ned. Det her hjørne, ikke også? De hjemme om det her hjørne. Der er de rødhattede mod jordbærtrollen der. Og så de to. Dem der. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det eneste, vi har, det er affald og salat. Altså, vi skal bruge 100 kroner for at købe flere falafler. Og det har vi bare ikke. Så take it or leave it, kan man sige. Final offer. Vi sætter musik på. Skuden synker. I det mindste går vi ned med stil. Ikke også? Vi lukker biksen. Jeg er ked af det. Vi har ikke flere falafler. Vi lukker den. Ja, ses. Ej, altså. Den sidder fast i skraldebilen. Jamen, det er jo bare perfekt. Og jeg har lige fundet ud af, hvor lampen sidder henne. Min drøm om at åbne en shawarma bar, den er brast. Vi startede ud med en falafelbar. Det gik bare ikke. Vi opnåede ikke engang respekt nok til at få lov til at bruge telefonen. Så jeg tror bare, vi gør det, at vi ser gø og gokke. Og så ses vi bare senere. Kunne du lide videoen, så giv den et like. Og en kommentar kunne også være mega fedt. Og husk også at subscribe til kanalen, hvis ikke du allerede er. Tak fordi du så med. Jeg håber, vi ses.